Okay, så er vi tilbage med part 2. Ja, SMG igen, hvis I ikke har set part 1. Rimelig underligt, hvis I ikke har det. Ja, men ikke på grund af det, der er shit. Ja, men vi vil få nogle flere jumpscares og sådan noget. Ja. Så... Ja, skal vi gå ud herfra igen, eller hvad sker der? Ja. Nå. Hacha! Ja. Skal vi gå ind ad den anden dør? Ja. Den er låst. Jeg bruger min rusted key. Den virker ikke. Ej, så tager jeg den. Ja, normal key virker. Fuck! Hvad er det der? Ja. Jeg går derind. Er du derinde? Ja. Zombie bagfra, zombie bagfra. Okay. Kom af! Så jeg løber ned ad sådan en kæmpe lang gang. Gør du også det? Ja. Det ligger der dødt med. Ja, det er jeg også. Jeg løber op ad en trappe. Ja, det var jeg også. Den er låst. Den er låst. Nøglen! Ja. Jeg er inde. Okay, kom ind. Jeg kan ikke ramme døren. Kom ned ind. Ind. Hvad sker der? Hvad sker der? Er du inde? Jeg er inde. Hold det. Det kan man også lide. Der kravler sådan en klamme dyr på gulvet. Ja, det er krakelakker. Ej, okay, skal vi gå ind? Og så springer de i luften. Fuck! Hvad sker der så? Satan! Jeg gik ind i sådan en lille rum. Ja, det er jeg også. Men Sandy er helt nede. Fuck! Der er en kiste over. Så har du husket at stille uret? Ja. Ui, der ligger en hammer. Der stoppede musikken! Ja. Nej, det var så stoppet fucking musik. Nej, nu starter den igen. Jeg fik en hammer. Jeg hader det her lort. Jeg har fået en hammer. Jeg tror, vi skal smadre i planker der. Nede i kisten? Ja. Ja, okay. Jeg tror. Skal vi smadre plankerne? Ja. Nej, men der er også en dør. Skal vi gå ind ad døren eller smadre plankerne først? Ja, jeg er så. Er du også sindssyg? Ja, helt vildt. Jeg bruger en sanity potion. Nå. Du lige gå ind i det rum der, mand. Det er fuld af tinderboxes og sådan noget. Med hammeren? Nej, ind ad den normale dør. Okay, jeg gør det. Okay, der kommer et trollface på væggen. Hold da kæft! Det kan jeg godt lide. Trollface! Nå, man kan ikke tage det. Fuck ham! Oh my god! Nå, jeg kan godt pikke noget af det op. Hvor neder? Men du kan godt pikke... Du kan godt pikke noget af det op. Du kan godt pikke det forreste op. Jamen, ja. Man sidder så ned, ikke? Hvis du vender tilbage, så der er helt sort og sådan noget. Den sprang! Hvad skete der? Den sprang. Fuck! Skal du gå ud? Ja, jeg går ud. Jeg bruger min hammer på det der, de der planker nu. Ja. Jeg kan gøre sådan noget troll-musik. Jeg får et chok af, at jeg brækker nogle fucking planker. Jeg kan sgu ikke brække dem. Intet inde i det rum her. Jeg kan ikke brække dem. Jeg vil bare bruge hammeren. Hold da kæft. Der er ikke en skid inde i det rum her. Ej, nu har jeg lige brugt Steve på det. Ja, det siger jeg altså også. Jeg skal bare høre det der trollmusik der, det er ret bedst. Noget siger mig, at vi skal ned til ham der. Men det gider jeg altså ikke. Nej, det kan jeg heller ikke. Okay, jeg har lige været glad for de barrels her, men jeg tror lige, jeg tager en med mig. Ja. Ej, jeg hader barrels, jeg tager ikke. Skal vi gå ud herfra igen til dem? Ja, okay. Det bliver shit med Den er fucking låst. Ja. Hvad er et eller andet herinde? Jeg går ind i det der rum med kisten der. Ej, så bliver man sendt endnu mere sindssygt. Der, prøv at gå ind i rummet igen, der er også et trollface på den der dør på billedet. Nej, det er trollface. Hvad er den slutter den allerede her? Nej, det tror jeg ikke. Hvad skal vi selv? Det er slet. Oh my god, fuck det her, det er underligt. Hvad har vi ikke? Kan vi... Leave? Hvad fanden? Hvad hedder den? Hvad siger du, hvad har vi fået det der? Vi har fået sådan noget brød? Nej, sådan noget... Kød? Jeg prøver at give den til Trollface. Oh my god, den der Trollface. Har du kigget i skufferne inde i rummet? Nej, har du? Nej, der er ikke skid. Okay, hvad skal der ske her? Hvad skal vi? Ja, det. Hvad? Ej.
Vi har smadret nogle planker ind til et rum, hvor der ikke er en skid, eller hvad? Der må være et eller andet derinde, der skal bruges til noget. Ja, okay. Der må sgu ske et eller andet derinde. Jeg prøver lige at stille mig op på en kasse, så jeg kan se op på regionen. God idé. Der er ikke en skid der. Nå. Skal vi ikke bare kotte og så komme tilbage, når vi lige har fundet ud af det? Jo, lad os det. Okay, Oj, jeg tror, jeg fandt ud af noget. Ja da! hvad så? Juhu! Hvad gør vi? Du ved lige der, hvor man blev jagtet af monster, ikke? Ja. Den dør der er der et maleri lige ved siden af. Bag maleriet der er en lever. Tager lige noget op. Okay. Hold, der var den, der sprang. Har du hævet i leveren? Ja. Wow! Ja, tilfældigt er det inde ved reolen. Er det? Ja, nu bliver jeg nødt til at tage min large oil. Den der. Har vi sådan en? Ja. Det er bare noget vildt, når man skal hoppe ned til. Skal vi hoppe ned i det? Okay. Loading. Loading the bitch. Ja. Fuck, man, jeg er død. Uha. Hvis der vil køre den der trollface musik. Wow. Ja. Wow. Så det er lige... Så sidder vi tilbage. Du skal ikke gå lidt frem. Jo, det gør jeg. Der kommer op. Hvad helvede? Jeg tror, der kommer et monster efter mig selv. Nej, men jeg så også de fodspor, eller? Okay, Det er de, gør. lad os gå frem. Hvor lang tid har vi tilbage? Vi slutter om 1 minut. 1 minut. Okay, jeg kan se et vandfald. Vi så ikke vente her. Lad os lige gå igennem vandfaldet og se. Okay. Ja, jeg kan også se et vandfald. Ja, og så bare op til trappen her. Ikke safe her med vandfaldet. Eller skal vi lige gå op til trappen og så safe på trappen? Ja, der ligger noget... Der er en oliemaskine. Ui. Hvorfor brugte jeg også lige min large? Ja, jeg har... Ja, okay. Lad os... Okay. Ja, du har part 2 af den her rigtig uhyggelige custom story. Vi sender også part 1 i chatten og linket til custom story. Ja. Så ses i part 3. Ja, hej.